Fast alle sammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til noget, som jeg er sikker på, det er faktisk alle jer, der ser min video, ikke havde forventet at se komme på min kanal lige forløbig. Det er altså, som I kan se, ikke noget clickbait eller noget som helst, det er, som der står i titlen, som der er på thumbnail og det hele, kongerne af Premier League, som der var rigtig mange af, der var kæmpe store fan af i FIFA 16, hvor jeg nemlig havde præcis samme serie, basically kort fortalt til jer, der ikke så den gang, som ikke ved, hvad det handler om. Det går meget simpelt. Går ud på, at jeg tager Chelsea, mit favorithold selvfølgelig, i Premier League, tager dem i karrieremode i FIFA, og så skal jeg bare sådan set sørge for en sæson, en enkelt sæson, og føre dem hele vejen til Premier League. Titlen, det er så simpelt, og det er det, det kommer til at gå ud på. Det kommer til at være bare en sæson, ren med karriere, med et rigtig, rigtig godt hold, der har masser af penge, og hvor vi også spiller på, hvad kan man sige, hvor det i hvert fald bliver sjovt at se på os, fordi, ja, Watford karrieremoden stopper. Og jeg ved godt, det er sådan lidt, måske lidt sad et eller andet sted, for jeg ved godt, der var mange af jer, der kunne lide at se den og så videre, men det er bare sådan lidt, der var en grund til, at jeg ikke oplevede så meget af den. Jeg tror hverken jeg selv eller mange af jer egentlig så meget nød både at se og lave serien. Så jeg har det sådan lidt, hvorfor ikke prøve noget, som jeg ved virker. Prøve at lave det igen, fordi det har jeg faktisk savnet utrolig meget. Og som sagt, det er nok en af mine mest favoritserier, jeg nogensinde har lavet. Kan man sige, det er mest favoritserie? Det ved jeg ikke. Anyways, jeg har så allerede snakket i... Jesus Christ, jeg har allerede snakket i næsten 2 minutter. Nå, fair nok. Det ved jeg ikke. Det kan man jo også forvente af sådan en startepisode her. Men det er altså det, jeg kommer til at lave nu. Det vil sige, at Watford karrieremoden stopper fuldstændig. Det her kongerne i Premier League kommer til at tage over i stedet for, og hvis I synes, at det er en pisse fed idé, så husk selvfølgelig at smide et like på videoen også. Men som sagt, nok snak, vi skal altså bare direkte i gang med det samme. Vi trykker ind her, ny karriere, vi tager selvfølgelig trænerkarriere. Ikke noget af alt det her, det behøver jeg slet ikke på, det skal være så fair som overhovedet muligt, kan man sige. Vi kan se i hvert fald, hvis vi tager Chelsea, så det er sådan her, vi kommer til at starte ud. Næsten 100 millioner i transferbudget, hvad skal der ske, mand? Succes i hjemlandet, meget meget kritisk, det vil sige, man, de forventer jo nok, at man vinder ligaen. Kontinental succes, det vil sige, hvad hedder det, international, det er også igen sådan noget som Champions League, og der er den også så meget høj, så der forventer de også selvfølgelig, at man nok vinder Champions League et eller andet sted. Bortset fra, at vi ikke er med i Champions League, så det kan faktisk være fuldstændig ligegyldigt, man er. Ja, så vi fortsætter her. Jeg starter ud med kun at tage den professionelle. Jeg prøver bare lige hurtigt de første meget få kampe professionelle. Det burde selvfølgelig ikke være noget som helst problem overhovedet, og så sætter vi den med det samme på verdensklasse. Hvis verdensklasse også er fornemt, så sætter vi den op på legendarisk. Men verdensklasse er i hvert fald det, jeg kommer til højst sandsynligt at gå med. Vi sætter ned på 4 minutter også, halvleg længde, så det ikke bliver alt for lange kampe i hvert fald. Download seneste tropper selvfølgelig. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Så som I kan se her, så har vi selvfølgelig de her typiske sæsonopstart turneringer, som de kalder det, som vi er inviteret til. Og vi tager selvfølgelig... skulle man egentlig tage den her med de bedste hold virkelig for at prøve sig ud med at se sådan, altså prøve virkelig at finde et niveau vi kan starte på, eller skulle man prøve at tage sådan lidt midteragtige hold i stedet for? Vi får faktisk flest penge for at vinde den her, så det egentlig ud til, okay? Ved du hvad, vi tager den her fordi at de hold vi kommer til at møde er meget meget bedre. Det vil sige, at jeg kan meget nemmere få en forståelse for, altså hvor gode de hold vi kommer til at møde egentlig er, så vi også nemmere kan finde den sværhedsgrad, som vi skal spille på. Alright, så som I kan se her, så har jeg lige været ud og kigge på en masse, men vi kan se alle de her spillere vi har liggende her, det er spillere vi har udlånt og så videre. Det er noget som altså det er bare gjort i forvejen, når man starter karrieren. Så har vi alle mine andre spillere her. Det er alle dem jeg kommer til at bruge, som I kan se her. Altså vi har de tre målmænd her, vi har en lidt CB'er, lidt backs og så videre, midtbanespillere og ikke mindst angriber også. Og så har vi så hernede bagefter, det her, det er alle de spillere jeg ikke kommer til at bruge overhovedet. Basically alle mine unge spillere jeg kommer til at lege ud, så de kan komme ud og få noget erfaring og så videre. Selvfølgelig kommer jeg til bare at have stående her på lånelisten, og så kan andre klubber bare byde, hvis de skulle have lyst. Og så kan vi så se selvfølgelig her, der kommer til at være nogle af spillerne jeg kommer til at sælge, og jeg kommer til at have en andre spiller ind og så videre, men det finder jeg ud af med tiden, at jeg finder det system jeg vil spille og så videre. Lige nu så ser Torben i hvert fald således ud her, som I kan se meget hurtigt, intet specielt over det på nogen som helst måde. Så ja, det er i hvert fald gjort. Vi kan se i holdopstillingen, hvis vi også går hurtigt ind og kigger på den. Jeg regner med i første kamp jeg kommer til at spille sådan her, bare for at prøve den, fordi det er jo den normale formation vi også spiller i virkeligheden, sådan næsten. Altså I har du meget med at sige, at vi spiller med 5 forsvar, men
Det kan man egentlig godt sige et eller andet sted. Vi kommer til bare lige hurtigt at prøve det sådan her i hvert fald. Se hvordan det fungerer. Hvis det ikke fungerer, så kommer jeg til at skifte rundt i det og så videre. Men jeg vil meget gerne lige prøve den ganske normale holdopstilling her først i hvert fald. Så ja, jeg tror egentlig ikke der er så meget mere. Jeg har selvfølgelig træningerne her. Jeg ved ikke. Jeg spurgte også om det den gang jeg lavede Watford, men jeg kommer lige til at spørge igen. Vil I gerne se mig vise jer de her træningsting jeg laver her? Hvis ja, skriv det ned i kommentaren i hvert fald. Hvis det er, hvis ikke, så skriv det også dernede. Hvis der er flere der skriver ja, så kommer jeg selvfølgelig til at vise det. Hvis der er flere der skriver nej, så kommer jeg ikke til at vise det. Det er så simpelt er det. I hvert fald, vi fortsætter her. Simuleringen får en enkelt mail. Eduardo Vomgaard gerne startkampen, altså det kan han sagtens, jeg kommer til at spille med ren reservehold her. Men ja, lad os egentlig bare lige få sat et holdopstilling med det samme. Så således kommer holdopstillingen til at se ud. Som sagt, Eduardo sagde, han gerne vil starte kampen, så det får han lov til. Vi har Moses Azpilicueta, David Luiz, Zuma og Alonso ned i forsvaret. Den eneste ændring, jeg har lavet, det er, da jeg har sat Zuma ind i stedet for, Cahill. Så har vi Fabregas, Kanta på midtbanen igen, jeg har Fabregas inde i stedet for Martin til den her kamp her. Og så har vi Musonda, Batshuayi, Willian og foran. Og der har jeg lavet ændringer til alle tre i stedet for, de tre har jeg deroppe i stedet for Hazard, Costa og Pedro. Så vi kan se, professionelt står vi på, som sagt, det er kun lige i starten her for at se, hvordan det er at spille på professionelt mod de største hold her. Men ja, skal vi ikke bare komme direkte i gang med kampen? Så er det Musonda i dybden. Kan han komme under Rafinha? Det kan han i hvert fald. Fantastisk glæde af Musonda. Kommer hele vejen ind i straffesparkfeltet. Musonda! Og skyder lige forbi stolpen. Så tæt på, han gør det til 1-0 der. Sådan Fabregas. William med bolden. Finder Kante. Det er ikke lige ham, jeg vil have for bolden. Der ligger den ind til Batshuayi. Forhovedet på. Okay, ikke dårligt forsøgt. Sådan Kante. Batshuayi. Finder William igen. Det er fantastisk billede. Kommer udenom der, vil han rigtig godt lade. Er lidt, jeg ved ikke hvad der sker. Jeg ved ikke hvad der skete der, men vi fik afslutningen på mål. Bliver dog ret af, går langt over mål, men damn, vi presser godt på for tiden. Sådan Batshuayi, og det er fantastisk glad Batshuayi. Så skal der være 1-0. Ja tak, Batshuayi gør det til 1-0 til os. Rigtig, rigtig lækkert lavet af ham. Får bolden der, fin vending han lige får taget, sætter forsvaren fuldstændig af og sparker den sikkert. Altså målmanden prøver jo næsten ikke engang at tage den der 1-0 til os. Ah, skidt. Rigtig skidt klæder af mig for afslutningen af stedet. Jeg så ikke hvem det var. Var det? Det var, okay jeg ved ikke hvem ham der er, men det var en fin afslutning fik jeg stadig i hvert fald. Også rigtig, rigtig fint taget af Eduardo. Vi kan se, at ungen er blevet så skadet. Fabian Benko, der er uheldigt, sætter Arturo Vidal ind i stedet for. Så bliver der flyttet af til 1-0 der. Eller bliver flyttet af til 1-0. Bliver flyttet af til første halvleg, det jeg prøvede på at sige. 1-0 til os, står den. Altså til os, efter Batshuayis mål, efter hvad godt 36-37 minutter spil, var det vist. Og vi, jeg vil sige, vi er i hvert fald godt kørende. Bayern har haft en enkelt afslutning, som var fint snuppet af Eduardo, men ellers så har vi været fuldstændig i kontrol over dem her. Indtil videre er der nogle udsynninger, vi skal lave. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at få ikke ind, faktisk. Lad os se, hvad han kan ud på venstrebakken. Han er en spiller, der måske ikke kommer til at spille så forfærdeligt meget for os. Så vi vil godt prøve ham. Petter skal være sådan i stedet for Musonda, fordi han har ikke været så fantastisk godt kørende. Han er også lidt træt allerede, så lad os lige godt få ham ind i stedet for med det samme. Bare brasser parren. Godt på her. Det er rigtig fint spillet i dybden til Thomas Müller. Vi kan ikke få ham taklet overhovedet. Kommer igennem der. Og vi får smidt flere forskellige folk ind foran på stregen, og vi får heldigvis reddet bolden der tæt på Bayern. Kommer på et af der fint af dem, vil rigtig godt komme ud til anden halvleg af dem i hvert fald. Kan vi køre kontraet i modsatte side med det samme? Ikke. Finder Batshuayi, fint spillet, rigtig fint løbet også. Kommer ind i banen, ikke har den stadig. Kan ikke rigtig få afslutningen på mål. Godt vundet. Fabregas finder Kante, som er meget træt, kan jeg se i hvert fald her. Rigtig fint træk, Batshuayi får taget. Kommer faktisk ind. Skal vi ikke bare prøve afslutningen? Det er ikke et dårligt forsøg af Batshuayi derfra i hvert fald. Jørgens Bak tager sig af William. Prøver at finde Batshuayi indenfor. Og okay, den går ind, den der near post OP. Må jeg nok engang indrømme her. Rigtig fint lavet faktisk. Pedro trækker også lige en mand med ud til William. Faktisk utrolig godt lavet. Og Batshuayi, det er okay. Også lidt, er lidt drop det der, må man nok sige. Lidt heldigt den går ind, men stadig kan man så ikke komme udenom, at det der var virkelig genialt spil af hele holdet som enhed der.
rigtig fint lavet. Batshuayi med sit andet mål i hele kampen der også. Og med det tænker jeg selvfølgelig også lige, at vi kan få lavet nogle hurtige udskiftninger endnu en gang her. Det er, jeg mener faktisk, at vi har uendelige udskiftninger, fordi det er den her cup her. Så vi skal bare sørge for at få de trætte spillere ud. Kante selvfølgelig er træt, det kan man forvente så meget, som han har løbet. Sætter Martins ind i stedet for. Får også lige Kale ind i stedet for Zuma. Skulle ikke bare gøre det sådan der? Og få... Ja... Lad os egentlig bare beholde det. Jeg tror, der er ingen grund til at sætte dem ind overhovedet. Altså, lad os lige så godt bare få spillet resten af kampen med holdet, som det er nu. 2 minutter stillingstid her, så er det i hvert fald ved at være nu. Hvis en af os skal have sidste chance, kan vi nå det her. Godt brug det at spille Kata knap så gode afleveringer. Det ser vist ud til, ja. Det bliver også det. Dommeren før, der vi vinder 2-0 stensikkert over Bayern her. De havde, som sagt, den der enkel faktisk en chance til sidst i første halvleg, mener det var. Og så havde de også en virkelig stor chance i starten af anden halvleg, men ellers så havde vi fuldstændig styr på kampen. Fortjent vi vinder 2-0, du kan også se det på statsene generelt. Det, vi havde fint styr på kampen, vil jeg i hvert fald sige. Vi fortsætter her, og jeg må så også konkludere allerede efter første kamp. Vi skal op på verdensklasse. Men med det, så tænker jeg faktisk også, at det vil være slutningen på første episode her. Fordi jeg har brugt så lang tid på at sætte det hele op og snakke osv. Selvfølgelig fremover kommer jeg til at spille 2 kampe i episode, men her vil det blive lige langt nok i episode, i hvert fald vil jeg selv sige. Så ja, jeg ved godt, det der med, at jeg snakker så meget og så videre, det plejer jeg tit at gøre. Det kommer ikke til at være sådan fremover. Det er bare fordi, nu starter vi den lige op, og så er det det. Nu skal vi lige have styr på alle tingene og så videre. Det kommer til at være meget mere ren gameplay fremover. Bare roligt, det skal I slet ikke tænke på overhovedet. Så ja, transfers, hvor vi er lige nu. Jeg ved ikke helt, hvad jeg har tænkt mig at gøre med holdet endnu. Men hvis der er nogen af jer, der har nogle gode idéer, så i hvert fald, I skal være velkommen til at skrive dem i kommentarerne. Jeg læser alle kommentarer, så hvis I har en eller anden idé, det, altså ikke bare transfers, men også bare idéer til serien generelt, eller whatever I kan finde på, skriv dem i kommentarerne. Hvis det er noget, I kan bruge til noget, så vil jeg i hvert fald overveje det meget kraftigt. Men udover det, så er der faktisk ikke mere at sige end tusind mange gange tak, fordi er I så med alle sammen. Som sagt, som jeg også sagde i starten i hvert fald, jeg håber, at I er glade for, at jeg har fået den her serie tilbage her, fordi som sagt, der var sindssygt mange af jer, for jeg tror, der er rimelig mange af jer, der er subscribet sammen på grund af den serie. Så jeg håber i hvert fald, at det var noget, I kunne bruge til noget, der kom den her karrieremode-serie i hvert fald. Hvis I er glade for, at serien er vendt tilbage, og hvis I ikke mindst nød den her video også, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den også. Hvis I er nye på kanalen, så må I endelig også gerne gå ned og klikke på subscribe-knappen. Jeg ved godt, jeg har sagt det i de sidste par videoer. Men vi er så tæt på 10.000 subscribers, så det kunne være pissefedt, hvis vi kunne nå det, inden at februar måned er over, så skulle vi ikke se, om vi kunne det. Endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi er det så med alle sammen, og vi ses!